Kaniner er byttedyr, så de bliver stresset, når de bliver flyttet fra deres normale trygge miljø. Og en rejse i bil og så videre kommer her, hvor der lugter af hund og lugter af underlige ting. Så vi skal stresse dem og håndtere dem så lidt som overhovedet muligt i virkeligheden. Som regel, hvis vi skal lidt længerevarende procedurer, så bruger vi det, vi kalder injektionsanæstesi. Så giver vi et smertestillende som noget af det første, når de kommer om morgenen. Og når det så er ved at være kaninens tur, så lægger vi venekateter i ørevenen. Så der klipper vi sådan en lille hul i pelsen, så man kommer ned til huden på øret. Vi lægger lidt lokalbedøvelse ned på huden, og så kan vi lægge et venekateter, den meget lille fine vene, der løber der. Så får den en præmedicineringssprøjte, som gør, at den falder i søvn. Og når den virker, så giver vi en til, som får kaninen til at være lidt dybere, og så er vi faktisk klar. Vi starter altid med at tage røntgen af alle tænder hele vejen rundt, og så kigger vi ind i munden, og der bliver man lagt op på sådan et særligt bord, vi har. Et lille kaninbord, hvor vi kan vinkle kaninen, det hele kaninens overkrop i virkeligheden, og vi kan åbne munden, så vi kan få et nogenlunde fornuftigt kig ind i den lille bitte kaninmund. Nogle gange så skal vi jo slibe tandspidser, og andre gange så skal vi operere tænder ud, det vil altså kindtænder eller fortænder. Når vi har vores hund og katte liggende, så har vi jo fuld overvågning på i forhold til puls og EKG osv. Og det fungerer ikke rigtigt til kaninerne. De er simpelthen for små, plus at meget af det overvågning på er gennem munden, og der er ikke plads til det. Så vi har en sygeplejerske eller en anden dyrlæge siddende under hele operationen og holder øje med, at vejrtrækningen er stabil og den er dyb, og at hjerterytmen er kraftig og fin, som den skal være. Man skal være opmærksom på, at kaninen begynder at spise selv. På mennesker kan kvalme, når man har været narkose, kan kaniner også have kvalme, og den stress, de har oplevet ved at have været her, kan gøre, at de ikke rigtig kommer i gang med at spise. Det kan kaninen ikke tåle. Kaninen kan ikke tåle at faste. Så hvis kaninen kommer i gang efter et par timer, plejer vi at sige, når de kommer hjem og ligesom har fundet sig selv igen, så er man nødt til at give dem det, vi kalder assisteret fodring, hvor man giver mad på sprøjte, simpelthen indtil man får dem i gang. Så man hele tiden holder tarmsystemet i gang også. Og så skal man være opmærksom på igen, det er et lille bitte dyr, og narkosen kan gøre, at man bliver kold. Så man skal sørge for, at hele tiden være opmærksom på, at ens kanin ikke bliver for kold. Men ellers så bare plejer de at være nogenlunde sig selv igen hen under aftenen.